Birkely beskæftiger sig med primært tre ting. Det ene det er belægning, det andet det er grønne arbejder, altså græs- og plantearbejder, og det sidste det er vedligeholdelse. Inden for vedligeholdelse, der drejer det sig om vedligeholdelse for private, for institutioner, kommuner og virksomheder. Det er smart at have en vedligeholdelsesaftale med Birkely, fordi så slipper man selv for at bekymre sig for, hvornår man skal slå græs eller luge bede. Man kender økonomien på et anlæg eksempelvis et år frem i tiden. Birkely er et firma, som giver stor tillid allerede fra starten. Når jeg møder den første gang, så ligesom, det ligger i luften, at dem vil jeg gerne samarbejde med. Her i Boligforeningen Højstrup, hvor vi har pasning af de grønne områder, der har man valgt at få plantet nogle bunddækkende stauder. Bunddækkende stauder de gør det, at de over 1 til 2 år får dækket jorden fuldstændig af, således at ukrudt det får svære betingelser for at trive sig. Når du indgår en aftale med Birkely omkring vedligeholdelse, så slipper du for at investere i dyre maskiner, såsom hækklipper, græsslåmaskine, fejemaskine, gasbrænder, snerydningsgrej osv. Du er sikkert, at vi kommer med den professionelle arbejdskraft og ved, hvad der skal gøres. Ja, grunden til, at vi beskærer frugttræer, det er måske, at man gerne vil have nogle dejlige frugter. Og det, der skal til, det er simpelthen, at man får lukket op i træet, giver noget luft og noget lys ind i træet, sådan at også de frugter og blade ind i midten kan få noget lys og udvikle sig perfekt. Jamen, alle kan jo egentlig beskære træer, men hvis man skal have den faglige, rigtige beskæring, så vil jeg anbefale, at man ringer til Birkely og får det lavet fagligt korrekt. Mos i græsplænen kan være et stort problem i mange haver og græsplæner. Og nogle af årsagerne det kan være, at der er fugtighed i jorden, at der er skygge og at der er for lidt gødning og kalk. Her ved den her virksomhed i Uge Høs, der har vi vertikalskåret og se hvor meget mos vi her har fået væk. Det vi så skal efterfølgende gøre, det er, at vi skal gøde og vi skal efterså. Herefter vil virksomheden opleve, at de får en grøn græsplæne uden mos i. De ansatte ved Birkely er søde, rare, pålidelige mennesker, der udfører 175% et stykke godt arbejde, og de arbejder hele tiden. Hos Birkely, når vi beskærer buske, så sørger vi altid for at lave udtyndingsbeskæring. Og det vil sige, at vi går helt ned med basis af grenen og skærer den af hernede fra. Derved så sørger vi altid for, at busken er frodig og grøn helt ned fra bunden. Når du tegner en vedligeholdelsesaftale med Birkely, så er du sikker på, at du altid har et pænt haveanlæg eller en flot facade ved din virksomhed, udført af fagfolk. Birkely beskæftiger sig med primært tre ting. Det ene det er belægning, det andet det er grønne arbejder, altså græs- og plantearbejder, og det sidste det er vedligeholdelse. Inden for vedligeholdelse, der drejer det sig om vedligeholdelse for private, for institutioner, kommuner og virksomheder. Det er smart at have en vedligeholdelsesaftale med Birkely, fordi så slipper man selv for at bekymre sig for, hvornår man skal slå græs eller luge bede. Man kender økonomien på et anlæg eksempelvis et år frem i tiden. Birkely er et firma, som giver stor tillid allerede fra starten. Når jeg møder den første gang, så ligesom, det ligger i luften, at dem vil jeg gerne samarbejde med. Her i Boligforeningen Højstrup, hvor vi har pasning af de grønne områder, der har man valgt at få plantet nogle bunddækkende stauder. Bunddækkende stauder de gør det, at de over 1 til 2 år får dækket jorden fuldstændig af, således at ukrudt det får svære betingelser for at trive sig. Når du indgår en aftale med Birkely omkring vedligeholdelse, så slipper du for at investere i dyre maskiner, såsom hækklipper, græsslåmaskine, fejemaskine, gasbrænder, snerydningsgrej osv. Du er sikkert, at vi kommer med den professionelle arbejdskraft og ved, hvad der skal gøres.
Ja, grunden til, at vi beskærer frugttræer, det er måske, at man gerne vil have nogle dejlige frugter. Og det, der skal til, det er simpelthen, at man får lukket op i træet, giver noget luft og noget lys ind i træet, sådan at også de frugter og blade ind i midten kan få noget lys og udvikle sig perfekt. Jamen, alle kan jo egentlig beskære træer, men hvis man skal have den faglige, rigtige beskæring, så vil jeg anbefale, at man ringer til Birkely og får det lavet fagligt korrekt. Mos i græsplænen kan være et stort problem i mange haver og græsplæner. Og nogle af årsagerne det kan være, at der er fugtighed i jorden, at der er skygge og at der er for lidt gødning og kalk. Her ved den her virksomhed i Uge Høs, der har vi vertikalskåret og se hvor meget mos vi her har fået væk. Det vi så skal efterfølgende gøre, det er, at vi skal gøde og vi skal efterså. Herefter vil virksomheden opleve, at de får en grøn græsplæne uden mos i. De ansatte ved Birkely er søde, rare, pålidelige mennesker, der udfører 175% et stykke godt arbejde, og de arbejder hele tiden. Hos Birkely, når vi beskærer buske, så sørger vi altid for at lave udtyndingsbeskæring. Og det vil sige, at vi går helt ned med basis af grenen og skærer den af hernede fra. Derved så sørger vi altid for, at busken er frodig og grøn helt ned fra bunden. Når du tegner en vedligeholdelsesaftale med Birkely, så er du sikker på, at du altid har et pænt haveanlæg eller en flot facade ved din virksomhed, udført af fagfolk. Birkely beskæftiger sig med primært tre ting. Det ene det er belægning, det andet det er grønne arbejder, altså græs- og plantearbejder, og det sidste det er vedligeholdelse. Inden for vedligeholdelse, der drejer det sig om vedligeholdelse for private, for institutioner, kommuner og virksomheder. Det er smart at have en vedligeholdelsesaftale med Birkely, fordi så slipper man selv for at bekymre sig for, hvornår man skal slå græs eller luge bede. Man kender økonomien på et anlæg eksempelvis et år frem i tiden. Birkely er et firma, som giver stor tillid allerede fra starten. Når jeg møder den første gang, så ligesom, det ligger i luften, at dem vil jeg gerne samarbejde med. Her i Boligforeningen Højstrup, hvor vi har pasning af de grønne områder, der har man valgt at få plantet nogle bunddækkende stauder. Bunddækkende stauder de gør det, at de over en 1 til 2 år får dækket jorden fuldstændig af, således at ukrudt får svære betingelser for at trive sig. Når du indgår en aftale med Birkely omkring vedligeholdelse, så slipper du for at investere i dyre maskiner, såsom hækklipper, græsslåmaskine, fejemaskine, gasbrænder, snerydningsgrej osv. Du er sikkert, at vi kommer med den professionelle arbejdskraft og ved, hvad der skal gøres. Ja, grunden til, at vi beskærer frugttræer, det er måske, at man gerne vil have nogle dejlige frugter. Og det, der skal til, det er simpelthen, at man får lukket op i træet, giver noget luft og noget lys ind i træet, sådan at også de frugter og blade ind i midten kan få noget lys og udvikle sig perfekt. Jamen, alle kan jo egentlig beskære træer, men hvis man skal have den faglige, rigtige beskæring, så vil jeg anbefale, at man ringer til Birkely og får det lavet fagligt korrekt. Mos i græsplænen kan være et stort problem i mange haver og græsplæner. Og nogle af årsagerne det kan være, at der er fugtighed i jorden, at der er skygge og at der er for lidt gødning og kalk. Her ved den her virksomhed i Uge Høs, der har vi vertikalskåret og se hvor meget mos vi her har fået væk. Det vi så skal efterfølgende gøre, det er, at vi skal gøde og vi skal efterså. Herefter vil virksomheden opleve, at de får en grøn græsplæne uden mos i. De ansatte ved Birkely er søde, rare, pålidelige mennesker, der udfører 175% et stykke godt arbejde, og de arbejder hele tiden. Hos Birkely, når vi beskærer buske, så sørger vi altid for at lave